Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Hej og velkommen til Farmerpark. Vi er fra Fodboldtricks.dk, og jeg hedder Lasse, og ved siden af mig står Brisse. Vi har i dag været så heldige at få Ritter fra FC Nordsjælland med til at lave noget dagens trick. Lasse? Ja, Ritter, jeg hører, du er god. Er det noget, du kan understrege lidt mere? Stille og roligt, men jeg kan nogle få tricks, men jeg glæder mig til at se, hvad I kan vise mig. Tror du, vi kan lære dig noget? Det tror jeg bestemt, og jeg glæder mig. Ja, lad os komme i gang! Dagens trick, det hedder MATV, og Brise, er der noget, du kan vise til mig og Ritter? Åh, det går da meget godt. Når man skal lave MATV, gælder det om at lave en kombination af to forskellige freestyle tricks. Og Brise, kan du starte ud med at lave en jorden rundt indad? Sådan der. Det er den første del af tricket, man skal gennemføre. Bagefter så skal man lave det, man kalder en crossover. Og Brise, fyr den af. Sådan, kan vi få den en gang til? Stærk. Ja, jeg tror, vi har set nok. Når man skal lave en MATV, så gælder det om at kombinere de her to tricks, så det bliver til én bevægelse. Man rammer stadigvæk bolden to gange, men det bliver som sagt én bevægelse. Brise, lad os se. Sådan der. Nu er vi kommet til den sjove del af dagens trick, hvor Ritter skal prøve lykken af og se, om det er noget, han kan gennemføre. Ja. Tror du, har du fået nok tips fra... kan du finde ud af, hvordan man gør det, tror du? Starte med jorden rundt, og så bagefter skal vi lave en crossover. Crossover, ja. I samme bevægelse. Så nu er vi sikre, hvordan det kommer til at forløbe. Lad os se. Ja. Ja, det er altid en god idé lige at varme lidt op. Det kender Ritter fra fodboldbanen, kan jeg se. Ja, god opvarmning på. Man skal aldrig nogensinde gå direkte til at lave tricket. Oj. Der er mudderspark. Nå, Brise, hvad er det, der er så svært ved at lave det her trick? Problemet med tricket er, at man skal lave det faktisk i én bevægelse. Tit så kommer folk til at lave det i to bevægelser, og det er sgu lidt svært. Så det er vigtigt, at han laver det i én bevægelse. Præcis. Lige præcis. Og så uden at skyde mudder op i hovedet på os. Ja, netop. Brise, hvor tæt på er Ritter på at gennemføre tricket? Jeg synes, han er meget tæt på. Det var faktisk meget tæt på. Så han er godt på vej. Vi skal nok få det lært. Har du nogen tips til, hvordan måske han kan gøre det lidt bedre, eller et godt råd for, at han kan gennemføre tricket? Ja, så det vigtige ved det her trick, det er faktisk, at man laver et lille hop, når man har været 3/4 rundt om bolden. Okay. Så hvis han kan lave det rigtige hop og ramme bolden ordentligt, så skal han nok få den lavet. Kan du måske vise, hvordan det er, han skal gøre med det, du nævner med, at han skal være 3/4 rundt om bolden, før han hopper? Ja, der var den jo! Farm Park, FCN TV, fodboldtricks.dk, Brise, Ritter, Lasse. Nå, Ritter, vi har lige et sidste spørgsmål til dig her. Har du et yndlingstrick? Ja, jeg har et lille yndlingstrick, som et af mine idoler, som var Ronaldinho, da han var på sit højeste. Han lavede under en kamp ud til publikum, og den har så selv kombineret med en jord rundt derefter, så... Er det noget, du kan vise os? Lad os se den, kom. Oi! Første forsøg. Ronaldinho, Aka, Ritter.